være, fordi vi tror, at vi Jeg er heller ikke en halvtime. nej, jeg kan huske, at jeg skulle have været jamen, det er nok Hør, Asger, så vi kan nå i gang. Husk at trække lige, Asger. Lige bag. Kom nu, gutter. Nu. Sygt nok. Lige sygt. Prøv lige at høre her. Ja, flaske. Du er med mig. Spiller. Jeg flaske her med. Hey, lyt nu. Hold lyt imens I laver det der. Jeg skal lade den bære over i flasken. Jeg ved ikke, For helvede, Isabella, så hører du efter. Jeg flaske. Lad nu jeres flaske være over i klassen, sådan at den ikke bliver væk, så I har den til næste gang. Det er meget vigtigt til næste gang. Ja, hvad? Husk din flaske til næste gang. Ja, det er